Hej alle sammen. I dag har vi to sum. Det ene sum, det er 360, og det andet er 70. Vi kan ikke rigtig regne det ud, uden vi har lavet to ligninger. Så det vi har gjort først, der har vi lavet en ligning af de her 360. Der har vi sagt, x plus y er lige med 360, fordi vi skal både finde x'et og y'et i den her ligning. Og det har vi gjort det samme her, og der siger vi bare x minus y, fordi det skal være to forskellige. Ja, så det vi gør, det er, at vi starter med den første ligning, vi har lavet, som er plus. Vi har lagt y'et over på den anden side af lighedstegnet, for at vi kan finde y. Og det har vi gjort også over ved den samme, så det er x er lige med. Så har vi fundet ud af, hvad x er lige med. Så x er lige med y minus 360. Men så ud i det, at der er to ens, så kan vi ligesom fjerne x'et nu. Så det vi skal finde ud af, det er y'et. Y'et, det er nemlig lige præcis den, vi skal finde. Så vi har ligesom lagt dem sammen, de to ligninger. Fordi nu er det ikke ligninger længere, eftersom vi har vi har fjernet x'et. Så vi sætter den sammen til en stor ligning. Og så har vi sagt 360 minus y er lige med 70 plus y. Og folk larmer. Ja, vi går bare videre. Så har vi så lagt tegnet over på den ene side og y'erne over på den anden side. I det, at vi skal lægge 70 over på den anden side af lighedstegnet, så er vi nødt til at ændre fortegnet, så det bliver minus. Så minus 360 med 70. Og det giver 290. Og det samme gør vi med y'et. Det er over på den anden side, så det giver plus. Så det giver 2y. Og 2y minus har vi med tallet. Og det er 290. Og y er lige med 145, har vi fundet ud af. I det vi har fundet ud af, hvad y er, så kan vi sætte tallet op på y'ets plads. Og så gør vi nøjagtigt det samme for at regne x ud. Bare vi har tal i stedet for. Og der har vi så fundet ud af, at x er lige med 215.